YouTube! Jeg hedder Extra Life Now, og i dag skal jeg vise dig, hvordan man streamer live video på YouTube, eller over Google, men det kommer over på YouTube. Okay, for det første så har du sådan nogle søgning her. Altså du skal gå ind på google.com eller dk, jeg ved ikke hvad. Og så kommer du frem til her, som du nok ved. Så går du ind på søgning, billeder, maps, play, YouTube og alt muligt andet. Men du skal have lavet en Google Plus account. Og hvis du ikke har gjort det, så skal du lave dig. Så har du en valgmulighed heroppe i hjørnet, venstre hjørne, hvor jeg har min mus. Så trykker du på den, kommer du ind til din account, og dit og dat, og dit og dat. Og så her hvor min mus løber lidt rundt. Her har du start a hangout. Så går du sådan, du trykker her på start hangout, og så begynder den at tænde. Jeg har ikke webcam. Jeg har ikke lige nogen venner, så jeg vil ikke lige... Jo, jeg har webcam, jeg gider bare ikke vise mig. Navngiv. Det her det er bare lige en test. Så skal du have den her aktivere hangouts. Den vil spørge dig om downloadet og alt muligt lidt senere, og det skal du have gjort. Så her. Så trykker du på den knap, jeg lige trykkede. Så går den på, så tænder den helt automatisk. Håber ikke så. Og så her. Du er ved at deltage i et hangout. Vigtigt, du må ikke medtage ophavsretsligt og så alt muligt det der. Føl dig fri til at læse det lynhurtigt. Og så bagefter trykker du på jeg accepterer at min deltagelse i dette hangout optages og streames offentligt på Google Plus og YouTube, og at det skal gøres offentligt tilgængeligt til senere afspilning. Det vil sige, at du skal have en YouTube-account, så det tror du bare, jeg accepterer, og så deltag. Men jeg gider ikke deltage, fordi du kan blive bandet på Google Plus og sletter din account for misbrug, så du skal nok gøre det, når du virkelig har lyst. Så er der andet end at sige tak, fordi du så med og alt muligt andet. Ja, så hej.